I denne film skal vi se på, hvordan vi kan indsætte former og streger og små ikoner. Det finder vi alt sammen her under menuen Shapes. Her kan vi indsætte symboler, pile, linjer og geometriske figurer, og vi kan indsætte en frihåndsstreg eller en overstregning. Lad os starte med at indsætte et symbol. Når du vælger det, så kommer du her til en oversigt over en række fine små ikoner, som du kan indsætte ved bare at vælge det her og vælge Choose. Ikonet her kan du så klikke på og få den velkendte zebra, hvor vi altså kan rotere det. Vi kan gøre det større eller mindre, eller vi kan helt fjerne den igen. Hvis du fortryder, at du har fjernet den, så sætter du den bare ind igen ved at gå tilbage her eller vælge Ctrl-Z. Disse ikoner er der ikke meget, du kan lave om på. Du kan f.eks. ikke ændre på farven eller proportionerne på disse elementer. Det kan du derimod, når du indsætter de geometriske figurer og pile. Jeg kan her prøve at indsætte en pil, og så tegne i den retning, hvor jeg vil have pilen. Når jeg har indsat denne figur, så vil der afhængig af, hvilket layout jeg har valgt, altså hvilket tema jeg har valgt heroppe i oversigten, være nogle farver, der passer til den opsætning. Og dem kan jeg så vælge mellem her. Så er der 3 håndtag her. De 2 i enderne giver mig mulighed for at flytte endepunkterne, og det i midten, lige hvor vi er i gang med en pil, giver mig mulighed for at give det en kurve. Jeg kan også lige klikke en enkelt gang på den, for så at tilpasse den i størrelse. Og det bliver så i det her tilfælde tykkelse. Så kan jeg gå ind og redigere den. Her. Sådan. En anden ting, som du også skal være opmærksom på, det er, hvis du går ind og tegner en figur her, ja, så har du igen forskellige layouts. Men her kan det også måske være en fordel, at du kender til, at du kan højreklikke på alle elementer, du har i din præsentation. Og her for eksempel kan vælge at arrangere det længere fremme eller længere bagved. Send backward betyder bare, at vi sender den et lag tilbage i de lag, der måtte befinde sig. Og send back betyder, at vi smider det allerbagerst. Nu har vi ligesom et billede sat ind som et ønske om en baggrund, så derfor vil jeg igen vælge backward for at komme endnu et lag bagud. Sådan. Nu har jeg den placering i min præsentation, som jeg ønsker. Så vil jeg lige markere den en gang til, for så at kunne rotere den. Bemærk så her, at hvis der er indhold omkring den, ja, så bliver det så roteret med. Så derfor så kan det være en fordel, hvis du vil bruge disse rammer, at du så altså også starter med at sætte indholdet i rammen, og derefter vælge rotationen. Når du så efterfølgende går ind og sletter rammen, ja, så har du også slettet det indhold, der har bundet sig til rammen. Hvis du ikke ønsker det, så kan du lige tage fat i indholdet her og flytte det ud af rammen, for så på den måde at gøre ramme og indhold fri af hinanden. Hver gang jeg lige klikker et andet sted, ja, så får jeg åbnet en tekstboks. Det skal du ikke tænke på. Den kan du bare klikke en gang til og få væk. Vi har også her mulighed for at lave en frihåndsstreg. Og afhængig af, hvordan dit layout er valgt, ja, så bliver det valgt efter en farve, der passer til det layout. Her kan du også gøre tegningen større eller mindre, og rotere eller slette. Og endelig så har vi mulighed for at overstrege, og altså tegne med en overstregningstus her. Og her kan overstregningstussen altså også flyttes, ligesom alle andre elementer. Hvis jeg lige prøver at gå op her og skifte tema, ja, så kan du også se, hvordan de shapes, vi måtte have indsat, bliver påvirket af de nye farvevalg og ændringer af skrifttyper. Det fortryder jeg lige og springer tilbage til det tema, jeg arbejder i nu. Så det var grundlæggende lidt om, hvordan vi kan indsætte former og figurer her i vores præsentation.
I den næste film, der skal det handle om, hvordan vi kan indsætte film fra SkoleTube og film fra YouTube ind i vores præsentation her i Prezi.